nødt til at skyde hende. Eller så har hun jo skudt dig. Du kan jo sagtens have reddet hende. Lad mig høre! Jamen, jeg havde jo noget andet valg. Hvis man ikke klipper ordentligt på bevægelse, så ligner det, at jeg tager jakken med flere gange. Go! En god måde at skabe spænding i et klip på er på montageklip. Når så bimlinalklippet bliver for skudt eller for langt, så fungerer det sgu ikke. Sådan der.